way. Your job's a joke, you broke, your love life's the away. It's like you're always stuck in second gear, when it hasn't been your day, your week, your month, or even your year. But FBI open. What? We don't kill you. Jeg kan ikke ramme mig. Jeg elsker dig. Oj, shit. Kom så, vi træber ham bagfra. Kom så. I gonna shoot you now. You are my fucking bitch, man. Nigger. no. Joe mama, Joe mama, Joe mama, Joe mama. En dejlig lugt. Og en dejlig mand med lige skød der. Ej, nu har jeg noget det var helt keyboard. Happy birthday. Kom så, pluk alle børn. Okay, der er en ved bilen. Access clear. Okay. Nej! Your dad is gone, and we know you'll never gonna see him again. What do you do? En dealer. My favorite place. I visit there every 3 months. It's Colts. Det skal ikke kastreres, det skal hentes. Det er jeg for flere millioner år siden, hvor alle mine alls. Og jeg vil genindtage det med denne fineste opvaskemaskine, eller whatever, hvad det nu er. Det ved jeg ikke, det er bare, det har altid været lidt voldsomt hjem, jeg har haft. Det Men når er man virkelig ser en fed andre følelse, for når ens- folk dør. Ja, så gør Niklas han sådan, at tage det seriøst. Han larmer for meget. Er til højre, vi drejer til venstre, og vi kører lige ud. Yep, that's me. You're probably wondering how I ended up in this situation. I kan gå ud på jeres toilet og måle jeres pik. If you're not free, someone is. What you are, but wise, you're not. Oh, piece of shit in your mouth, you are, man. Little piece of shit you are, man. Noob, you are. Noob. Oh, shit, at han er død. Foran mine øjne. Nå, kig. Ever. Du kan ikke bare gå over på Wow. Aua, bunke! Prophecy is true. Sådan et løg, der kommer op i munden på dig lige om lidt. Du må ikke hugge. Du må ikke hugge. Hovedet. Pas på. Det var en autoshot. Kong Mathias siger hent is. And that's me. What? Horny. Oh, look, who is that? Oh, it's my horny
Son of a Nick. Hvorfor bevæger sig Niklas sig sådan 10 gange hurtigere, når han har fået kakao? Niklas computer crashet. Ej, i starten af spillet. Bedring, jeg skulle bare lige have lidt kakao. Niklas, Kommer jeg kraftedeme ind og knasker dem med en. De skal ikke gøre sig, så skal hækkes. Hvad så med Niklas? Na, hvem skal sutte cigar? Det skal hende uden tænder, jeg kan se hun er klar. Saftevand med krokodiller i. En diller! Måske! Akstunge überlange. Mais. Nej! Hvorfor er Auschwitz ikke en del af vores land? Ja, farvel. Nick! Er pappen af? Det her det er Torbjørns scooter. Jo. Som vi alle sammen kender. Gayboy. Det der, det er umuligt. Ja, det er jo ikke, hvis det sker. Du kom jo ind i hullet, men så prefarede du jo ikke ind i hullet, hvad? Jeg har faktisk lyst til at skyde dig i hovedet, Nico. Gør det. Malte, han er bogstavblind. Hallo! I'm coming! Nå, jeg skal altså lige have en kanelgiffel. Hvem er Joino? Hvad er en prank? Mig. Nå, det er Sahil. Osman, better fire! Okay, nu knipper jeg lige alle de her katte en efter en. Kom her. Nej! Sorte unger. Hvordan, Nick? Meget venlig. Niklas siger bare ja, som om det er noget. Her, Osman, her, i sin lille nikkervogn. Goddammit, I har dårligt. Ja, jeg er nødt til. Bla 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 bla. Osman, her. Hvorfor er det Nora, han sidder med? Hvor er min USB? Han er sjovt. Nej! Min USB! Nej, nu! This is Nicker. Der kommer nogen, så kommer jeg til at skyde. Det er højere, mætre. Lol. Yderst delikat. Read. 420. Read. Skal vi ikke bare vente til han dør? Var det ikke det, I sagde? Det er B! Fuck, det ser egentlig sjovt ud. Niklas! Hvad? Vi er i gang, for fuck. Nå, for helvede, mand. Kosh! Åh! Why are you... Shit, man, stop shooting you. Jeg skyder dig heller ikke, din lille knon. Nej, jeg er ikke normal. Kitchen food. Skal du dræbe ham, hva'? Hvor er han? I din waifu. Kineseren skyder til Niklas. Squeezy. Nej, hvor lækkert. Jeg har 6 ugers gammel toppelfie i min skuffe. Jeg troede godt, der var en. Okay, så går jeg til. Damn. Have you ever wondered about this particular thing? Because it turns out that that thing is real.